Ja, I skal se, det er der dansende isbjørn og Trump og alt muligt andet. Og så er den her film ved siden af, den er først været tilgængelig i biograferne og handler om vores tur på Bonn og alle vores klimaaktioner. Og nu kan man se den, den er tilgængelig nu på YouTube. Du kan bare trykke på den, og så kan du se den og dele den med dine venner. Det er fandme en god film.